på Bornholm til folkemøde, og grunden til, at vi er her, det er fordi, vi gerne vil gøre opmærksom på den betydning, som lægemiddelindustrien har for Danmark. Og så vil vi gerne skabe gode relationer og dyrke de netværk, vi har inden for vores områder og vores vigtigste interessenter. Vi har 10 arrangementer, mens vi er herovre. Vi skal blandt andet drøfte forskning og innovation sammen med andre interessenter inden for life science. Og så skal vi dyste med Landbrug og Fødevare om, hvem der skaber flest arbejdspladser i Danmark. Men vi skal også tale om børnevaccinationsprogrammet og betydningen af lægemidler. Og så tager vi en direkte snak med regionerne om prioritering og medicinpriser. Og så benytter vi lejligheden til, når vi nu er herovre og mødes med LIFEs medlemmer, så vi har sat hinanden i stævne til en arbejdsfrokost. Så kig i programmet og mød LIF på Bornholm. Og så er det allerbedste jo også, at vejret er med os.